Tidligere var det her, der indbragte de store summer. Men det er udbringningen af det her og det her, der gør, at Post Danmark ikke frygter for fremtiden og digitaliseringen af posten. Og status på brevene? Det er et faldende marked. Senest har alle jo været tvunget til at oprette en digital postkasse her, så det er absolut noget, man kan mærke. Der er jo stigende marked for pakker, ikke mindst alle de netforretninger, man i dag oplever, som skyder op alle steder. Det giver jo en voldsom mængde pakker. Inden for de seneste år har Post Danmarks arbejde ændret sig markant, så opgaverne i dag indeholder levering af tøj, medicin og mad. Og som noget nyt, teknisk hjælp til ældre. Bibermand her, som røg af. En af dem, der klarer pakkeleveringerne, er Trine Nielsen. Du har postbud 15 år, ikke? Ja, det er næsten pinligt at sige. I dag er opgaverne blandt andet levering af fisk og tøj. Trine kører ikke i en klassisk postbil. Postcentralen har været nødt til at skaffe sig flere biler, for at kunne levere det stigende antal pakker. Hvad er det fedeste ved at være postbud? Det er bare kontakt med kunderne, og så er du dig selv hele dagen. Kan godt lide. Du er kun lige sammen med kollegaerne i et par timer om morgenen, og så er du dig selv resten af dagen. Skal vi lige se, hvor det ikke nummer 59? Jo, men der er jo helt vildt mange, der hilser på os, når man kommer gående og går morgenpost. Og når man er glad for at have kontakt med borgerne, er det godt, at det ikke er breve, man deler ud. Hvad har du bestilt? Du har bestilt noget for Bagmund Færdgarden. Nej, det tror jeg så er en gave måske. Tror du? Okay. Nej, det har jeg ikke, Karsten. Så? Når du tror, det er en gave? Det tror jeg også, så. Det tror jeg. Og det er næsten det bedste. Værsgo. Tak. Og Trines leveringer fortsætter, om kunderne er hjemme eller ej. Vi sætter den. Så? Er der frisk fisk, når I kommer hjem så?